Hej og velkommen tilbage. I dag der skal vi lave vores første kredsløb, som vi laver lidt sjovt med, hvor vi så også skal bruge en en Arduino. Jeg har lavet et lille kredsløb på forhånd. Vi så bygger sammen igen. Nu vil jeg lige vise jer det, så I kan se hvordan det fungerer. Og det eneste vi bruger nu, det er kun det vi har lært indtil videre, så der er ikke noget nyt. Nu sætter vi det bare sammen. Her kan I se, der er en Arduino. Den er tilsluttet en blå lampe. Og en anden ledning er tilsluttet en anden lampe herovre, der blinker. Hvis vi fjerner den blå, så kan I se, den står og blinker. Den der lige så langsomt tænder og slukker og tænder og slukker. Og den blå, den lyser bare hele tiden. Så vi har to forskellige. Vi har reelt set to forskellige kredsløb her. Kun tilsluttet med tre ledninger på Arduinoen. Der er selvfølgelig en måde, vi har gjort det her på, og det viser jeg nu. Her har vi noget simuleringssoftware, vi bruger lidt forskelligt, og vi bruger lidt forskelligt igennem hele serien. Det her det er noget, der hedder 123 Circuits. Det er Autodesk, der laver det. Som I kan se, så har vi vores Arduino lige der. Og der går en ledning op til den blå lampe hernede fra. Maler vi lige rød, så vi kan se. Der er strøm i den der. Og den blå lampe går så ned til en modstand, som går ned til en blå ledning, som går herhen. Og den blå ledning går ned til en pind her, der hedder GND, som er ground eller minus i vores tilfælde. Den anden lampe, den får strøm herfra, fra en port nummer 12. Og den tænder og slukker hele tiden. Det betyder, at vi skal have lavet noget kode, vi skal have puttet ind på den her chip, der tænder og slukker. Reelt set, det chippen den gør, den tager noget strøm, og så lukker den det ud på et af benene, og så afbryder det igen. Lukker det ud og afbryder det. Alt det andet her på kredsløbet, det skal vi bare fuldstændig ignorere, for det har ikke noget med os at gøre. Vi skal bare bruge en af de her ben her. Og det er faktisk den, der sidder lige der. Nu skiller jeg lige mit kredsløb ad. Så skifter vi tilbage til vores webcam. Den er lige her. Og så kan vi se, jeg har LED'erne. Den ene LED sidder der. Den anden sidder der. To modstande. Jeg har en gul ledning. Jeg har en rød ledning. Og jeg har to blå. Jeg starter med at tage den ene blå. Og jeg kan sagtens gøre det her, selvom jeg har strøm på min Arduino. Jeg sætter den blå ned i den, der hedder ground, eller GND, den er lige ved siden af den røde lampe der. Og så sætter jeg den i forbindelse, så den sidder i samme serie som modstanden. Og modstanden den går jo op til den side af LED'en, som var flad heromme. I husk, den ene side var flad. Den anden ben, der sætter jeg den gule ledning på heroppe. Og den sætter jeg så over til ben nummer 12. Og så kører programmet faktisk allerede. Så lad os i vores tilfælde sætte den på ben nummer 11. Der er ingenting på. Den anden LED, den var der sådan set bare for at vise, at vi kunne få den til at lyse hele tiden. Vi sætter den blå i forbindelse med den anden blå her. Så de to blå sidder sammen. Så tager jeg den her ende her og sætter herhen, så den sidder i enden af den modstand der, som går op til den LED med den flade side her, nøjagtigt ligesom herovre. Og så har jeg den røde ledning, som sidder ned i det andet ben, det er så det lange på den her LED. Og så ned til en strømforsyning. Og det kan jo så være 5 volt eller 3,3. Så sætter vi den bare i 3,3, så er det ikke så stærk. Nu skal vi have programmeret den der knap nummer 11 til at blinke. Vi kan også gøre noget andet. Hvis jeg lige tager den her fra, den røde ledning og smider herover, tager vi en anden gul. Jeg kan godt lide at bruge gul som signalledninger. Og sætter til her. Og den gule, den sætter vi så til ned i nummer, vi vælger bare en. Det behøver sikkert være en bestemt. Men det skal bare være en af dem med tal. Og vi bruger dem også i den her side fra nummer 2 til nummer 12 cirka. Fordi det er digitale pins. Vi sætter den bare i nummer 4. Så nu sidder den lampe i nummer 4, og den der lampe sidder i nummer 11. Nu skal vi have lært noget software til at få det til at fungere.
Softwaren, den henter vi inde på Arduinos egen hjemmeside, arduino.cc. Trykker bare download, så kommer den. Og vi kan lige prøve at kigge der. Vi åbner lige et nyt vindue i stedet for. Arduino.cc. Den tager lidt tid, men det gør de der sider i Italien. Så er der alt det her, men vi trykker bare download. Og så henter man bare den der Windows installer. Så spørger de, om man vil donere noget. Så siger man bare download. Ikke alt muligt pis. Godt. Væk med den her. Når den så er downloadet og installeret, så har I sådan en der. Den er der. Den åbner vi. Ja, vi vil gerne åbne den. Så gør vi den bare stor. Nu er det så. Hvis man ingen programmeringserfaring har, så får I det nu. Der er kun en måde at lære at programmere på. Det er ved at gøre det. Det er ikke ved at læse det. De to ting, der er lavet i forvejen, de er rare at vide, og de kan se, de har skrevet lidt tekst til os. Den første her, den hedder setup. Void setup. Det betyder faktisk, at det er en lykke, hvor vi gør vores enhed klar. Det vil sige, hvis der er nogle ting, den skal vide i forvejen for at fungere, så putter vi dem herind. Vi sletter bare lige den tekst, det irriterer mig. Den anden hernede, det er en lykke, der hedder loop. I andre programmer, der hedder den nogle gange main. Den her loop her, den kører hele tiden. Alt efter hvor hurtigt ens processor er, de er jo målt i megahertz. Så per megahertz, så skulle den her loop køre. Hvad mindre man sætter en eller anden ventefunktion ind, som forsinker hele systemet. Det er rart at vide, fordi den kan vi så bruge som timer også. Det første, vi skal gøre, når vi programmerer sådan noget som det her, det er at sige til programmet, jamen vi har to LED'er. Okay, siger computeren så. Hvor ligger de der LED'er færdig? Jeg tror, jeg fik sagt noget mærkeligt der. Hvor ligger de der LED'er henne? Jamen, den ene LED, den sidder ned til port nummer 4 på Arduino. Den anden LED, den sidder til port nummer 12. Okay, siger den. Fint nok. Der er bare noget, vi skal gøre, når vi siger port nummer 4. Vi er nødt til at forklare den, fordi den forstår ikke engelsk eller dansk. Vi er nødt til at sige til den, port nummer 4 det er et tal, som du skal referere til lige om lidt. Og tal, hele tal, de kaldes på engelsk integers. Og det forkortes INT. Og så kalder vi den måske bare den blå pære, blå. Og så siger vi, den blå pære, den hedder nummer 4. Det er egentlig det samme, vi har skrevet. Nummeret blå er lige med 4. Vi refererer bare til os selv, for at gøre det nemmere for os selv. Vi kan også sige, den blå pære sidder i port 4. Det kan vi også gøre. Det er bare, hvad vi synes, der er passende. Vi kalder den bare BLA. Vi gider ikke til rod med det. Det kan godt være, den laver rod, når vi bruger AØO. Den anden, den sad i nummer 12. Den var grøn. Jeg skriver bare kron. Den var i nummer 12. En ting, man skal huske, når man altid laver i det her programmering, det er, at man skal slutte med en semikolon. Sådan der. Ellers så laver den bare fejl. Det er en måde at sige til computeren på, at vi laver en ny linje nu. Nu har vi fortalt computeren, at vi har noget, der hedder blå, som er svarer til nummer 4. Vi har også fortalt noget, der hedder grøn, der svarer til nummer 12. Det kan den ikke rigtig bruge til noget endnu. Så nu siger vi så til computeren, de her tal, vi lige har fortalt dig, det er rent faktisk porte, du skal bruge. Men computeren ved ikke, hvordan den skal bruge portene. Så siger vi til computeren, jamen, du skal sende noget ud igennem porten nu. Okay, det kalder man pinout. Pinout. Det lød voldsomt, det der. Svarer lidt til, at der er sådan en traditionel her. Den kalder de pin mode. Pin mode. Så kan I se, den bliver orange. Det var derfor, jeg vidste, der var noget forkert. Det hedder ikke pinout i det her system. Det er forskelligt fra mikroprocessor til mikroprocessor, eller det er det ikke. Det er det her software, jeg bruger til at programmere det i.
Pin mode, det svarer til, at man siger, at den her pin, den skal gøre det her. Okay, så pin mode for den blå pin, det er output. Vi afslutter den her fir, eller parentes, og semikolon. Nu ved den, at jamen, den ledning, der sidder i port nummer 4, fordi det sagde vi her, vi kunne også bare skrive 4 her. Men hvis nu vi ændrer den, så kan vi nøjes med at ændre den heroppe, og skal ikke ændre koden længere ned. Det er rigtig rart. Pin mode for den grønne port. Grøn. Det er også en udport. Du skal også putte signal ud den vej. Nu har vi gjort det klar for computeren, at vi putter noget ud igennem den grønne og den blå. Eller, det har vi egentlig ikke sagt. Vi har bare sagt, at vi putter noget ud igennem port nummer 4 og noget igennem nummer 12. Nu er den klar til brug. Men der sker ikke noget, hvis vi kører det her. Intet. Vi er så nødt til at sige til den, jamen hvad skal der ske? Om de her porte er tændt eller slukket, nu gør vi det meget nemt. Vi siger bare tændt eller slukket, ikke hvor meget de er tændt. Så lad os sige, den blå port, den skal være tændt på pin nummer 4. For at gøre det, så skal vi bruge noget, der hedder digital write. Det betyder egentlig bare skriv digitalt. Og digitalt, det er jo enten etter eller nuller. Så digital write, det betyder skriv til. Så skal vi fortælle den, hvad for en port den skal skrive til. Jamen, den skal skrive til den blå port. Hvad skal den skrive? Jamen, skal den være tændt eller slukket? Jamen, vi starter med den blå port tændt. Okay, så kunne det være sjovt, hvis den grønne port var slukket på samme tid. Så det gør vi. Så skal vi skrive grøn. Og low. Man kan også putte en talværdi ind her. Det giver det samme. Low, det er lige med 0. Og 0 er lige med low. Så skal den vente lidt. Måden man siger til den her på, den skal vente, det vil bruge noget, der hedder delay. Delay, det beskriver man i millisekunder. Så 2 millisekunder, det er meget hurtigt. 2000 millisekunder, det er 2 sekunder. Men det lyder rimeligt. Hvad skal der så ske, når der er gået 2000 sekunder, eller 2 sekunder? Jamen, der skifter vi om. Der skal blå sluk. Og den grønne skal tænde. Hvad skal der så ske? Jamen, så skal du vente igen. Lige så lang tid som før. Sådan der. Nu har de så byttet plads, så nu skulle den grønne være tændt, og den blå være slukket i. Hvad skal der så ske bagefter? Så skal den starte forfra. Det gør den af sig selv, fordi den her parentes, når den slutter, så starter den bare forfra. Så det her, det bliver bare ved med at køre, så længe der er strøm på, eller så længe den virker. Okay. USB-porten, den sidder allerede i vores Arduino. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal gå hen i værktøjer. Og så skal vi vælge vores board. Arduino eller Genuino. Og min, den hedder ikke nogen af de der dele, den jeg sidder med her. Fordi det er sådan en Kina-kopi. Men den hedder Uno. Og det er, fordi det er den her Uno. Så jeg vælger bare Arduino Uno. Og så skal jeg vælge, hvad for en COM-port sidder den til. Det kan være svært at vide. Hvis man er i tvivl, så kan man højreklikke på sin startknap, hvis du bruger Windows. Og så vælge Device Manager eller Enhedshåndtering. Så kommer den her frem. Og så er der sådan en, der hedder Porte, COM og LPT. Og så kan man se, der er nogle ting, der er sat til her. Det man kan gøre, det er, at man kan trække stikket ud på sin Arduino nu. Så vil den ene forsvinde af de her to. Og sætter man den i igen, så vil den komme tilbage. Nu ved jeg så, at det er den her, der hedder CH340. Det har noget med den chip, de har på, der snakker med USB'en. Der giver den det her underlige navn. Det er så COM6, stod der. Herinde, der kan vise den også kun to. Selvom jeg har en masse USB-enheder tilsluttet, der er kun to af dem, den egentlig vil snakke med. Og det er ikke COM1. Det ved jeg. Den her, den kom, da jeg satte strøm til min Arduino, så det må være den. Det er rigtigt. Anden skal vi ikke pille ved. Så kan man bruge fluebenet, hvis man er i tvivl om sin kode. Hvis nu jeg er i tvivl om det her vil virke, så trykker jeg på fluebenet. Så kommer der noget tekst hernede. Alt det her tekst, det kommer der ikke normalt. Det er kun, hvis man har slået noget til, der ligesom viser, hvad det er, den rent faktisk gør. Men det så rigtigt ud. Den kom ikke med nogen fejl. Så trykker jeg bare upload nu.
Sådan. Og så står der done, thank you. Det er ikke sikkert, at der står done og thank you, vi er. Men den er i hvert fald færdig. Nu kører mit program på Arduino. Prøver vi at skifte over på kameraet. Kommer her. Hvis jeg lige kan få den tændt. Der er så bare et problem med den. Vi kan se, at den blå, den blinker godt nok. Men den anden, den gør ingenting. Hvad kan der være galt? Jeg tror, det er den her gule her. Den sidder vist i den forkerte. Den sad i nummer 11 i stedet for nummer 12. Nu flytter det der den over i den rigtige. Nu tænder den blå. Tænder den anden. Jeg kan prøve at skifte. Se om jeg har en der er lidt skarpere måske. Vi kan se det i. Ja, så er det nemmere at se. Og så kører vores program. Og hvis I har gjort det samme, jamen så tillykke. Så har I lavet jeres første Arduino firmware og uploadet det til jeres Arduino ved hjælp af det her software. Og jeres viden om elektronik. Tak for i dag. Vi ses næste gang. Hej.